Traditionen tro er det publikum, der bestemmer, hvilken retning løjerne skal tage. Publikum skriver deres ønsker ned og lægger dem i hatten. Lad os se, hvordan spillerne løser opgaverne uden forberedelse og uden sikkerhedsnet. Det er som altid konferencier Gunnar Frøberg, der med hård og uretfærdig hånd styrer spillets gang. Velkommen til Arbejdermuseets festsal, som vi i aften har fyldt op med søens stolte folk og alle deres landkrabbe familier. Velkommen til Hatten på Arbejde, hvor vi var spillerne på banen! Sølge, der i aften skal underholde jer med scener fra jeres eget liv. Vi varmer dem op med en hattelej, som vi altid gør. Søren Haug og Claus, tag en hat hver. Det vil sige, det gælder om, de skal spille en scene med hinanden, ikke? Men egentlig så er det afgørende, om de kan nå at tage hatten fra hovedet på den anden. Og vi skal bruge jeres hjælp. Vi skal have et erhverv til Søren Haug. Er nu? Blikkenslager og fisker. Ja, en blikkenslager, der fisker i sin fritid. Og et andet erhverv til Claus Bue. Maskinmester. Claus Bue som maskinmester. Ja, I mødes ombord på et eller andet skiv, og I har 30 sekunders hælde. I må ikke gå efter hatten, for jeg ser til. Værsgo. Nej. Det smager lige så godt som alt muligt andet. Yeah. Så noget fiskeolie, det skulle være godt. Skulle det? Ja, ja. Åh, oh, jeg kigger godt nærmest. Åh, oh, hvad skulle I må gå efter hatten? Ja. Nå, det gik sig selv igen. Hvad var det, du skulle? Jeg skulle reparere nogle rør. Det var rørene? Ja. Ja, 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 det er der ikke. Ja, de sidder deroppe. Deroppe, ja. Hvis du lige vil holde den her stige her, hvis du lige holder den, så kravler jeg op. Så kravler du op. Ja, sådan, så kravler jeg op. Det er meget fint, ja. Sådan. Claus Bue fik hjælp af Torben Seller. Niels Olsen er klar til at tage en hat. Og vi skal have et nyt erhverv til Claus Bue, hvis I kan have flere. Skibsredder. Ja, Claus Bue som skibsredder. Og et andet erhverv til Niels Olsen. Forstander. Niels Olsen som forstander. Ja. Og I mødes på efterskolen, hvor Niels Olsen er forstander. Og jeg har 30 sekunders hælde, før I må gå efter han. Ja, goddag, goddag. Jeg vil gerne omskoles. Kommer du der igen, lille Peter? Ja, ja, jeg har jo været livredder og alt muligt, men nu vil jeg gerne være skibsredder. Du gerne være skibsredder? Ja. Jamen, jeg har da hørt, at du er skibsredder. Ja, ja, men nu så vil jeg gerne være noget andet. Det er rigtig de skibsredder, jeg var sidst. Det er rigtig uddannelse. Og jeg har reddet så mange skibe, siger dem. Så det er simpelthen fantastisk. Der var for eksempel et skib, det gik mellem Esbjerg og Fanø. Og pludselig så væltede det lort. Og hvem skulle redde det? Er det rigtigt? Det var mig! Og du reddede det! I egen højre person! Og det er det, du har lært her på vores skole. Ja, og værsgo, I må gå efter hatten! Og jeg har lært så meget andet! Ja, ja, men ved du hvad, du skal Så nemt er det! Niels Olsen er en kampvogn! Torben Seller! Torben Seller på banen! Og det vil sige, at vi skal have et nyt erhverv af de mange, I kan til Niels Olsen. Hovmester! Niels Olsen som hovmodsmester. Nej, hovmester! Og et andet erhverv til Torben Seller. Lås! Lås! Lås er glimrende, ja. Torben Seller som lås og en hovmester. Og I mødes i kapysen, og I har 30 sekunder til hælde, før I må efter hatten. Skal der ikke lige være forbud mod, at han lægger de store krabber heroppe lige fra starten? Hold op med at brokke dig. Bare spil. Ja, værsgo. Nå. Ja, vi skulle gerne se, at vi kunne finde vej igennem kartoffelmosen her. Det er dem, der har bestilt kartoffelmos, ikke? Er du utilfreds med maden? Nej. Bestemt, den smager pragtfuldt. Man skal bare ikke have for meget bestik. Fordi så, ja, så går det. Ned med det! Ja, men nu er det der, gaflen er forsvundet i kartoffelmosen. Jeg er jo ikke så glad for, hvis gaflen sætter sig. Nej, skidt, jeg spiser det, det er klart. Ja. Nu skal jeg finde den gaflen. Ja, se, der har vi de der store kartoffelkrabber igen. Jamen. Sådan der. Hvad er gaflen? Nå, tak for det. Ja, den var lige væk et øjeblik. Jeg kunne sgu ikke finde den. Og hvad skulle vi må gå ind der? Hov. Jeg synes det bare, vi skal være venner. Hvad? Ikke?
Tag gaflen i den anden hånd, så jeg vil give dig en rigtig god omkrav. En rigtig loskram. Kom her. Du skal have en loskram. Tag nu den gaflen, så tag den i den hånd. Skal du med ud bag gryderne? Ja, vi skal ud. Så mangler vi bare for varmet Søren Østergaard op, så vi skal have en nyt erhverv til Torben Seller i topform. Hvad for noget? Donkeyman. Ja, Torben Seller som Donkeyman. Ja, det er sådan en, der friserer æsler, Torben. Et andet erhverv til Søren Østergaard. Gangster, Søren Østergaard. Jeg har hørt gangster. Hvad hørte I derovre? Stewardesse. Ja, det er da også godt. Ja. Søren Østergaard som stewardesse. Hvad sagde du, en donkeyman? En donkeyman, han friserer æsler. Og I mødes ombord på, det er en færgestewardesse. I mødes ombord på en færge. Værsgo. Er det en færgestewardesse? Jep. 30 sekunder til. Jeg har lige den rullevogn der. Jeg kan sgu ikke få det æsel ind, hvis den står i vejen her. Skal vi æsle med ombord? Ja, åbenbart. Jeg ved ikke, hvorfor vi donkey, men altid har æsler med ombord. Der har vi altså. Bare lige skynd om, jeg skal så rundt med vognen. Ja. Så er den her. Så tag det roligt. Hun har ikke nogen gulerødder, det kan du se, ikke? Nej, jeg har nogle sandwich fra 14 dage siden. Vil du have sandwich fra 14 dage siden? Er der noget gammel chokolade? Ja, det var i orden. Og noget rigtig dejligt kold kaffe, hvis det kunne friste. Ja, det kunne godt friste en donkey, mand. Det kunne jeg se. Det var lige noget, jeg godt kunne sælge. Så er det hele. Og værsgo, I må gå ind. Nu siger de så. Ja, det var lige det, jeg tænkte. Og det er altså lidt svært at have sukker med ombord herude på skibet. Her er kaffen. Tak skal I have. Men ved I hvad, de skal da også spille. Nej, for søren. Ej. Det må de undskylde. Lige ned over min nye stewardesse. Kom lige her. Kan du lige stikke her? Det kan jeg altså godt. Kan du lige stikke her? Ja, jeg tror, jeg slet ikke Torben vil tage hatten af i aften. Han vil spille med den hele aften. I topform. Kaptajn, skibets papegøje er søsyg. Ja, kaptajn, skibets papegøje er søsyg. Værsgo, Søren Haug, start den. Det er mange år siden, du har holdt din klamme hånd i min, men det er altid bedre end ingenting. Når du har månen flyttet sig derover. Det er en rigtig arbejdermåne, hva'? Ja. Nå, hvad var det så, vi skulle her? Nej, Sørensen, er de nu drukket igen? Ja, tak. Hvad skal vi her? Der sker jo ikke mere. Hvordan synes
selv, det går, drenge. Ja. Kom, vi tager en ny tid. Til den nye styrmand, bare følg den måge. Åh, Gud. Hvis vi nu sætter Søren Østergaard til at starte den, kan vi så ikke slippe for mågen, mon? Til den nye styrmand, bare følg den måge. Vil du starte den, Søren? I denne her scene vil jeg benytte lejligheden til at give jer nogle rekvisitter, som publikum har haft med i aften. Altså nogle rekvisitter fra søens folk, fra handelsflåden, som jeg vil bede om at motivere, selvom I ikke aner en hujende fis om, hvad de bruges til. Hvornår sejler vi? Ja, det er der ingen, der ved. Vi har pumpet skibet. Det er godt. Det er en gummibåd. Hvor jeg glæder mig til denne tur. Aldrig har jeg glædet mig så meget til en tur før hele mit liv. Vi skal hele vejen rundt om ækvator. Ækvator, den dejlige linje. Kap Horn og Kap Nord, jeg skal komme efter dig. Og jeg vil erobre det hele, som grønt store sømænd, ja. Åh, og jeg har taget. Jeg har taget min lighter med, så jeg min stormlighter. Så jeg altid kan stoppe pipen. Kaptajn, ja. Hvad er der, min ven? Vi er klar til at sejle hele jorden rundt. Skal vi sejle hele jorden rundt? Ja. Skal vi ikke kaste en los? Overbord. Og så kaste los bagefter. Lad os få kastet noget andet, for fanden. Hvad skal vi kaste? Jeg ved det ikke. Vi skal sejle. Jeg vil rundt om ækvator. Jeg vil rundt om jorden. Jeg vil råbe verdenshavene. Hvad skal vi navigere med? Navigere med? Ja. Bum, bum, bum. Der går der noget der. Vi kan jo navigere med denne her. Aha. Se, hvis vi nu sejler i den retning. Ja, nemlig. Ganske godt. Den er lige gået ud. Undskyld. Ja, vi sejler så den. Glimmerne. Kan vi sejle så? Ja. Hvordan sejler vi? Jeg kaster låsen. Kast låsen. Ja. Sådan, så sejler vi. Han er kastet. Nej, hvor vi sejler, hva? Hold da op, hvor er vi kommet langt allerede. Det er Indien. Er det Indien? Det er Indiens kyst. Det er fandme nede i min hurtige båd, vi har fået her. Det er en kakling. Jeg tror, det går rigtig godt. Det er Indiens kyst, tak. Bortset fra, båden tager vand ind. Jeg har taget min vandpibe med. Du går så. Når vi nu nærmer os Indien, så er det sgu godt at fyre en fed. Må jeg godt spørge, hvor skal den hen? Det vil jeg helst ikke udtænke mig. Ja tak, jeg tror, vi skal tage den, før vi får at vide. Vi vil høre et foredrag, Niels. Torben, vil du lave armen til Niels' foredrag? Jeg vil godt høre Kirsten Hyttemeier fortælle om rejder, som egner sig for en kabys. Ja, god aften og velkommen alle i Gavesøens folk, som jo er vant til at spise både dette og hin derude på det store hav. I aften skal vi prøve på at gennemgå. Nogle af de ting, der berører os nærmest. Jeg vil gennemgå, lad os sige, to af de vigtigste retter. Det er langfadsretter. Vi skal have fat i, og jeg foreslår, at vi tager fat på noget fisk. Det første, man skal tænke på, når man har fat i en fisk, det er, om den er frisk. Og der er to ting, man kan se på. Der er lugten, og der er så de tre halegælder. Og hvis de ikke sidder ordentligt, som brille på hovedet, så går det ikke. Ja, det giver alt sammen smag. Nu skal I høre. Man tager altså fisken, og så lige pludselig kaster man den op i fadet. Og så ligger den der og spræller den lille fyr. Så tager man knytnæven her, og så smadrer man den lille oven i hovedet på fisken, indtil den ligger stille. Og
Ja, det er så morsomt, fordi jeg kommer til at tænke på en episode fra for 3-4 år siden, hvor jeg havde fået fat i en kongeål, og den så at sige slap ud af fadet og ned i kavalergangen. Og da den først var kommet derned, så ville jeg ikke have den ud igen. Ja, tak. Tak, Lille. Tak, det var. Vi skal lave en dag i publikums liv. Hvad hedder du? Helle. Helle, vi vil gerne spille din dag i dag. Har du været på arbejde i dag? Det har jeg. Ja. Kan du ikke fortælle os, hvad der er hent dig i dag? Hvad du har lavet siden i morges, da du stod op og så til nu, sådan i grove træk? Det lyder som en morsom arbejdsdag. Jeg var også inden for flåden. Nej. Du stod op. Jeg stod op, og så stod jeg på arbejde. Ja, hvor arbejder du hen? Hos A.P. Møller. Hvad laver du? Jeg er vores skibspersonel, hvor jeg sidder med efteruddannelse og sætter folk på kursus. Og i dag har jeg siddet og lavet kursusbudget og smidt det ind i vores system. Og det er sådan noget, man kan få en hel dag til at gå med? Sagtens. Godt, det var Lise. Helle, undskyld. Ja, en dag i Helles liv. Hvem skal spille dig, Helle? Nej, det skal Søren. Det må være Søren Hav, du mener. Nej, det er Søren Østergaard. En dårlig smag. Ja, godt. Ja, Søren Østergaard. Som Helle, en dag i Helles liv. Og I krydder ikke på det. Lav noget, vi kan være bekendt. Åh, endelig er jeg stået op. Hej alle sømænd fra i nat. Hej! Ja, det er mig, der styrer det. Ja. Jeg må desværre løbe. Jeg skal sådan på arbejde. Ja, vi ses. AP, here I come, som jeg plejer at sige. Hej, hej. Åh, afsted på arbejde. Åh, bare jeg snart på arbejde. Nej, der er hovedkvarteret. Woo, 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 woo. Jeg er så lykkelig for at arbejde herinde. Hej. Ding dong! Gud, jeg sagde klokke på, når man kommer ind. Ja, godmorgen. A.P. Mærsk Makini. Ja, Mærsk Makini. Lidt sent på den, hva' Helle? Ja, der har været lidt forskelligt, du ved. Altså, jeg skal nå at putte så meget ind i computeren. Hvad har der været? Må jeg høre om det? Det er lidt svært at fortælle lige op i øjeblikket, men ja. Lad os holde os til sandheden. Der var lidt høj søgang. Høj søgang? Aha. Nå, men se nu at komme op på din pind, ikke? Ja, jeg kommer op på pinden. Ja, det smører at grine af. Ja. Den forstod jeg ikke. Det gør jeg heller ikke selv. Ja. Lad os stoppe elevatoren. Ja, lad os tage elevatoren. Vi må have lov at køre med op også til mit kontor. Ja. Sådan. Så, nu vil vi vist komme til din plads. Skal vi ikke lige ind i elevatoren først? Vi er i elevatoren. Nå, vi bare... Gud, nej, elevatoren! Det klikker lidt en gang imellem. Ja, det gør den da. Jeg er også blevet ældre. Ja, lad os komme ind i elevatoren. Det er jeg også. Ja, er det kommet med? Ja, selvfølgelig. Jeg skal op på kontoret for efteruddannelse. Nej, en er vi på efteruddannelse! Davis, nu trækker jeg mig lidt tilbage. Det er mig, der står for det. Er det ja, værsgod. Jeg har efteruddannet. Er det Helle? Ja, jeg er Helle. Dag, Helle, ja. Efteruddannelsen. Dag. Hej, kom med ind. Jeg hedder Fransen. Hej, det kunne jeg godt se. Jeg kunne næsten gætte det. Ja. Ej, hvor kunne jeg godt se, hvor du er dig. Jeg har søgt om noget efteruddannelse. Har du? Ja, fordi jeg vil gerne være kaptajn nu. Ja, det kan jeg godt forstå. Nu har jeg stået og kørt det anker op og ned i 30 år. Ja. Ved du hvad, det skal du nok få lov til, du skal. Ja. Jeg kan godt efteruddanne dig til alt. Og hurtigt tager sig noget, fordi min kone, hun er lidt utålmodig med hensyn til det, fordi at vi har snakket om den der kaptajnsuddannelse et stykke tid. Helle! Jeg mistede bare lige, undskyld jeg. Jeg blev bare lige svimmel. Helle, rejs dig op. Ja. Jeg hørte, du havde nogle problemer med computeren. Bum, hvor jeg rødmer. Bum, hvor jeg rødmer. Var det ikke noget med, at du havde nogle ting, der ligesom skulle ind i computeren? Jo, jeg skal hele efteruddannelsen ind, sådan set. Altså, efteruddannelsen. Hele efteruddannelsen? Ja, vi kan også godt nøjes med det halve. Ah, det kan man godt bruge en dags tid på, ikke? Wow, hvor ser han godt ud, den mand. Det er vinduespusseren. Åh, nej.
Han faldt ned. Jeg så ikke noget. Nej. Hvor der handles, der spilles. Jeg så kun dig. Hvad hedder du? Mit navn er Jim. Ja. Jeg har sejlet over hele verden. Jeg har søgt kærligheden overalt på min færden. Jeg kunne blive ved at fortælle. Men nu har jeg fundet, hvad jeg søgte. Jeg har fundet dig. Ja, tak! Ja. En gang imellem finder selv de blinde høns et korn. En lille mand ved navn Knuden bliver afvist af en let levende dame i en mørk gade i Jødeborg. Det er en autentisk historie! Det lyder som om, vi har en virkelig dag i publikums liv her. En lille mand ved navn Knuden bliver afvist af en letlevende dame i en mørk gade i Jødeborg. Værsgo, Torben Stadtens. Med. Nå, så er vi i Jødeborg. Det går jo stærkt. Åh, i aften skal man jo have lidt sjovt i Jødeborg. Hvor bliver det dejligt. Der er jo dejligt mange værtshuse her. Ja, hvorfor ikke gå ind der? Kling klang! Kling klang! Hejsan! Hej, så. Ja. Vil jeg få en tubor? Nej. Kun hvis du skal æta. Ja, sådan er det jo her i Sverige. Jo. Så, kan du mig æta også? Jeg vil godt æta lidt også. Jo, hvad vil du ha at æta? Ja, lige et øjeblik. Hejsan, Göran. Hejsan, Åsa. Er det nogen gæster her i kveld? Ja, der er den lille knyte der. Hvor vil du fejre her, Knuden? Robbensknuten! Ja. Eller skæringsknuten. Ja, jeg tror, det er kælden, Knut. Skæringsknuten. Nå, det hedder det på svensk. Jeg tror, der ser det dårligt svensk. Skæringsknuten. Ja. Ja, vel. Hvad er det? Jeg kunne godt... jeg havde ikke noget imod, hvis... Vi har hørt om det. Ja. Knuden, jeg kan høre, det er bredt så meget herovre. Ja, men klokken den er halv syg, så jeg er smuttet. Jeg klokker lidt. Kom. Får jeg give en lille en? Ja, jeg har taget... Det vil jeg med den anden, hva'? Ja. Jeg har taget lidt med selv, sådan. Har du penge i dag? Nå, det er ikke, hvad vi har hørt om dagen. Du har jo aldrig penge. Her går man og jobber, sliter for sådan som dagen. Ja. Og så får man aldrig betalt. Nu kan jeg kan se, Henning. Nu skal jeg kalde på dig, Kjerring. Christina! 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 Ja! Ej, helvede, hvad er det for en knytte? En dansk jævel knytte! Ja, jeg kommer bare for... Er det en knytte? Ja, det ved jeg ikke, hvad det er. Jeg vil bare gerne have noget. Så er aftenens sidste scene. Kaptajnen finder en blind passager i styremaskinen og beder denne gå planken ud. Ja, en dramatisk seddel. Kaptajnen finder en blind passager i styremaskinen og beder denne gå planken ud, som aftenens sidste seddel. Torben, vil du starte den? Den vil vi lave som opera. Jeg må
skjule mig. Jeg er blind passager ombord på dette skib. Jeg er flygtet for at komme væk fra de frygtelige trængsler i mit hjemland. Det er ikke sjovt at være mere, så nu har jeg gemt mig i lasten. Der er ikke meget plads og ikke meget lov. Jeg tror, jeg vil kigge ud og få lidt lov. Her står kaptajn Andersen. Alle er bange for kaptajn Andersen. Jeg er den dårligste af, for han siger ikke ud, som om han synes, han er så rar at finde mig, som jeg har nejret af det. Jeg er smidt, jeg er smidt, jeg er smidt. Hvem er der? Hallo? Jeg er bare en lille flygtning. En flygtning? Ja. Du skal gå blanken ud, så sand som jeg hedder Knud. Alle mand, få dans! Hvorfor? Stans! Ja. Jeg er bandposten. Stoppe med svineriet. Med hensyn til valg. Det er ikke denne mand, der skal smides ud. Det er en, der hedder Knud. Det var ikke godt for. Her hjælper ingen kære mor. Hvad så med min lille bror? Jeg vil ikke gå planken ud. Her er planken! Knud, nu er det slut. Nu skal du ud. Den gamle planke virker ikke. Nej, det er galionsfiguren i min ud. Hvordan kan jeg vide det? Fordi du er blind. Blind, passager! Nu tager vi ham og smider ham i vandet. Ikke de der lykkelige øjne, som minder mig om den frygtelige ting, jeg har gjort. Min skæbne, den er frygtelig. Jeg har smidt de tusindvis af mennesker ud. Han har smidt de tusindvis af mennesker ud. Hvad siger du, Knud? De tusind mennesker ud. Åh, oh, nej. Jo, jo. Men det er for søvåren, opera, med en dårlig mandpost, siger vi. Tak til far.